Nå, men det var ikke skønt. Så må jeg købe dem og spise dem foran dig. Hvad sker der? Prøv at gå den vej. Er det generet? Han generer Del Kai. Har du haft det hyggeligt? Hej far. Jeg ved det ikke helt. Jeg er lidt generet lige nu, så jeg ved ikke lige, om jeg tør. Okay, hvis jeg gør sådan her, så kan du godt få en. Og den der. Hey, Hun tog min klem. Tak. Ej, den kan ikke spises. Vel? Ej, så får man ondt i maven. Men jeg er vant til at spise sådan affald og sådan noget. Nå. Skal du have en krammer? Med vand?